Skinken? Ja, det er helt nede på ballerne hernede. Og så kommer hele stykket her. I midten her. Er der nogen, der ved, hvad det er? Midterstykket. Du ved lidt, hva'? Det er hele stykket her foran. Og så kommer stykket, der ligger lidt længere oppe. Det er helt oppe tæt på mig på hovedet. Og så kommer hovedet her. Nu tænker jeg at røre noget af det, så må I gerne tage sådan nogle handsker her på. Hvis I har mod på det. Hvis vi har hernede, nede den her ende her, der ligger noget fars. Det er det fars, som når mor og far går ned i supermarkedet og skal købe fars til frikadeller. Ja, vi har valgt smallmodellen til børnene. Når man kigger på fødderne på sådan en gris. Ja. Jamen det, vil du røre ved det her hen? Det er fars, det vil du prøve at røre ved det? Det kan du blive af det. Ja. Ja. Blødt, ja. Prøv at røre det hernede. Sådan fars, ja, det blødt. Sådan en grisefod her. Prøv at kigge her. Sådan en gris her, når den går, så går den helt herude. Helt herude på spidserne. Og så her, når en gris den går, så går den kun helt ud på den her spids her. Det er ikke meget at gå på. Det er svaret til, at vi skal gå på i højhælet sko alle sammen. Okay? Den her, der ligger herinde i grisen, det er et meget, meget, meget lækkert stykke kød. Det er en svinemørber. Den sidder inde i grisen. Er der nogen af jer, der spiser flæskesteg til jul? Ja. Jeg ved godt, hvor flæskestegen sidder hen på sådan en gris. Ude i siden. Ja, i hvert fald midt på. Jo, det er det. Hvis jeg nu lige tager, man bruger så lige en sav, når man skal dele. Og lige saver igennem her. Igennem benene her. Så har vi her, det her stykke. Så har vi flæskestegen, som vi får til jul. Ja. Vil du godt lide flæskesteg? Ja. Det smager også rigtig godt. Det gør det. Det, der ligger her i den her skål her. Det er noget af det, der ligger inde i os alle sammen. Og det der er tam? Plukstykke. Det hedder plukstykke. Og det jeg har lige her. Lige her. Hvad er det? Er det en tunge? Det er rigtigt. Det er grisetunge. Sådan her. Det er ligesom her. Ligesom os. Vi er fuldstændig bygget op samtidig. Og her der har vi luftrøret. Og spiserøret. Hele vejen ned. Hvor er luftrøret? Luftrøret, det er den her rør her. Den ligger her. Kan du se, der er sådan nogle briller på? Vi ser, der er sådan nogle briller i. Ja. Hvad? Ja. Men det er for du ikke kan. Der er ikke noget så meget. Jeg må gerne røre ved det her. Det kan godt være, at jeg synes, det var lidt ulækkert. Prøv at se her en gang. Er der nogen, der ved, hvad det her der er? Det der, hvor luften sidder i. Det her, det er hjertet. Det er svinehjertet. Det ved jeg. Man siger sådan cirka, at ens knyttede hånd er lige så stor som ens hjerte. Der er fundet noget der. Det er min dag. Ja, bliver det lidt større med alderen. Så man bliver lidt større. Ikke? Kan I ikke se, det ligner et hjerte? Jo. Hvordan tegner man et hjerte? Hvad er det? Hvordan tegner man et hjerte? Ligner det sådan en her? Nej. Gør det ikke?
Nu man vender det lidt om her og kigger på det her, kan man så se, at det næsten ligner sådan et hjerte. Ja. Kan man det? Kan man godt se, at det ligner lidt af et hjerte? Kan du se noget der? Prøv at se her. Det her, der er her. De her. Kom bare rundt, så vi lige kan alle sammen komme hen og